Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg min ven Lasse med. Så vi skal spille crossbar challenge. Okay, vi starter nu. Og Lasse, du starter med at skyde. Nej, det var fandme tæt på. Kom igen. Nej! Så mit andet skud. Og det er Lasses andet skud. Nej! Til Lasse. Det er mit andet skud. Nej. Så ramte jeg så ikke. Jeg er sikker på at gå videre. Så får vi 3 skud mere, hvis jeg rammer nu. Nej! Okay, Lasse er en vand. Jeg får sparket til røv. Får 2 skud. Sidste skud. Ja! Okay. Tak fordi I så med i den her video. Og smid lige et like, og så må I gerne trykke subscribe dernede.